Hej jo alle sammen, og velkommen til The You So. Jeg tror nok, jeg siger det rigtigt. You So You. Ja, sådan noget lignende. Beklager, hvis jeg ikke siger det rigtigt. Det her er et japansk gyserspil, point and click game, som kan hentes gratis. Jeg tror til App Store, og så også Google. I hvert fald Google Play, ved jeg. Jeg tror nok til App Store, man godt kan, så yes, det finder jeg ud af senere. Nå, men ja, det er denne gang, jeg gerne vil spille det her. Og velkommen til den her lille special Halloween video. Nu hvor det er Halloween, så tænker jeg, at jeg vil uploade noget uhyggeligt. En eller andet. Nu uploader jeg rigtig meget gyser i forvejen i min kanal. Men jeg tænkte på, at jeg gerne vil lave en Halloween special særlig video i min kanal til jer. Fordi Halloween er en awesome tid på året, synes jeg. Jeg synes Halloween er hyggeligt. Eller uhyggeligt. Nå, okay. Ja. Så hvorfor ikke? Men yes. Som sagt, det her, det er en point and click game. Spillet er meget inspireret af The Crouch. Spillet, eller The Crouch, bare generelt The Crouch, tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvad der skete. Nu det her spil på japansk. Jeg ved, at man kan få spillet på engelsk en eller anden sted. Men når jeg downloader det over Google Play, så bliver det bare på japansk, og jeg forstår ikke hvorfor. Jeg har været i en indstilling og prøvet at se, om der var noget, men der er ikke en skid. Så lad os komme i gang. Og det er sådan et pokselspil. Så, men jeg håber... Wow, holy shit, den lyd, mand. Men jeg håber, at jeg stadig kan komme videre, selvom spillet er på japansk. Oh shit. Så nu er det bare med at klikke og sådan. Oh god. Jeg hader sådan nogle spil her. Det er sådan nogle med jumpscare og sådan. Og den lyd, holy shit. Kan jeg komme indenfor? Wow. Hallo? Er der nogen hjemme? Jeg fik låst en præstation op. Lidt en 98. Det var den anden side. Nej. Oh my god, den lyd. Holy shit. Stop så. Det er faktisk pisse til. Hallo, er der nogen her? Senpai, notice me. Men jeg ved, at der er nogle guides på internettet, hvor man kan se og sådan, hvis man har svært ved det. Og jeg har ingen anden her. Det er med inventory og så indstillinger. Så noget andet, man kan unlock eller købe indeni. Oh god, den der lyd, den er mega høj. Jeg ved ikke, om det er irriterende for jer, men for mig er det. Okay, hvad fuck sker der egentlig? Oh my, fuck man. Jeg fik et chok af det der faktisk. Okay, nu kan jeg ikke komme væk her. Jeg hader sådan noget her. Hvor er der en død fugl? En nøgle. Okay, nu har vi nøglen. Låset der. Lad mig komme væk herfra. Okay. Det stoppede. Holy shit, den lyd. Pæsitent, der er en reklame dernede. Nå. Jeg hader, når folk laver reklamer på deres spil eller noget. Er det lys? Dejligt. Holy shit. Det her, det ser lidt creepy ud. Mm,
en eller anden familie herinde. Wow, oh. Shit. Der er mønt. Oh, what? Fuck, jeg troede faktisk nogen, der ringede til mig i virkelighed. What the fuck? Okay, lad mig hellere tage den. Hallo? Pizza man? Okay. Holy goodness, holy shit, man. Fuck, jeg fik et chok. Oh god. Oh fuck. Åh, der er en lygte her. Ja, okay. Ja, okay. Det var ikke sjovt at ringe til pizzamanden. Pizzamanden er ond. Oh my god, hvorfor gør jeg det her? Stop så. Fucking familie, mand. Skal jeg... Næh, okay. Det kunne godt være, jeg kunne gå op i trappen eller ind i rummet her. Næh. Telefonen? Næh. I don't know. Det er et meget behageligt billede, faktisk. Den flyvende gris. Sådan nogle røde sko. Okay, jeg gør det. Okay. Jeg tænker nok, det sker noget. Wow. Det er en kattehoved. Wow. Ikke mere jumpscare, please. Okay, ingen har noget med 2 og 3. Shit. Nu er der helt stille. Åh, oh, okay, jeg kunne gå derop. Ah. Okay, det er så et andet rum, det her. Og så er der lys her. Det skal lige siges, at jeg spiller faktisk det her til PC. Over en Android-emulator. Fordi så kan jeg optage det. Men du kan sagtens godt spille det her til mobil. Så. Oh, det er lidt nogle creepy billeder. Holy shit, man. Oh my god. Oh. Shit, flere tegninger. Der er en trøje. Åh, der er en mønt. Kan jeg overhovedet bruge dem til noget? Kan jeg unlock? Jeg fik unlocked ingen et eller andet. Jeg ved ikke, hvad der står. Det her heroppe, det er noget reklamepis, jeg ved ikke, ja. Okay, nogen der ikke har taget sine piller her, eller nogen der har taget. Åh, jeg tænkte nok. Oh shit. Så kommer sikkert det crutch-drengen. Ja, okay. Okay, der er nok ikke noget her. Er det et hul derhenne? Nå, ja, okay. Shit, mand, lyden er godt nok høj. Men jeg tror ikke rigtigt, jeg kan skrue længere ned, altså. Fordi så bliver det nok for lavt. Nå. Kom frit frem, en eller anden ting. Jeg ved, at der kommer en eller anden jumpscare eller en eller anden shit. Var det mig, der lukkede den der? Okay, det tror jeg, det var. Oh. Shit. Fuck. Holy shit. Okay, der er heller ikke skidt noget der. Men den der dukke, der er ikke noget. Nope.
fuck. Jeg kan ikke lide den lyd. Okay. Hvad så hvis jeg tager flere? Åh, shit. Wow. Okay. Nu kan jeg mærke... der var nogen hen ved vinduet der. Jeg kan ikke lide den lyd. Hvem var det? Jeg tror nok, han sagde. okay. Billedet af en kat. Hvad for noget rødt her? Nå, det er en rose. Ja, jeg vil ønske, at jeg vidste, hvad der stod. Ja, okay. Nu. Oh god. Er det nu dig igen, pizzamand? Jeg sagde ikke, at jeg ville have nogen pizza. What the fuck? Okay, nu sker der noget. Nu sker der sikkert et eller andet. Eller hvad? Der er et billede af en mand. Forestil mig, det var faren på billedet, eller hvad? What? Okay. Så næste bane. Ja, okay. Oh god. Toilettet. Selvfølgelig toilettet. Eller... badeværelse, eller ja. Hvad man kalder det? Er der nogen, der bruger badekarret? Okay. Det er jo godt nok høj lyd. Shit. Stop med det der blinke ting. Og så lægger der hår. Det her, det minder meget om The Grudge. Også hår dernede. En mund. Oh my god. Indtil videre er det ikke så svært det her. Holy. Shit. Okay, så lad jeg bare være. Okay, der er ikke nogen. Okay. Oh god. Shut the fuck up. Bare nogen der fapper. Okay. Okay. Det her er lidt skræmmende. Oh god. Stop med blink. Okay, hvis jeg gør sådan her, så hvis jeg kigger tilbage om lidt, så er hun der sikkert. Skal vi ved? Okay. Okay, jeg fandt faktisk ud af, at okay, jeg skal bruge den her, jeg tror det er mælk eller ikke andet. Jeg skal have skyllet det der hår væk. Sådan, ja. Så hvis jeg åbner den, ja. Så er der batterier. Oh my god. Stop med det. Holy shit, der er en lige der. Wow. Holy shit. I'm sorry. I'm sorry. Du må ikke komme og skræmme mig. Okay. Okay, så er jeg tilbage. Og der er et kort. Okay, jeg kom fra først. Ja, første sengen. Så jeg gætter på, at jeg skal derhen. Nu har jeg for det mindste nogle batterier. Okay, det her, det ser creepy ud. Holy shit. Jeg ved ikke med dig, men jeg vil fandme ikke være her, hvis det var mig. Okay. Jeg vil have sagt nope. Hvis det var mig i virkeligheden, der stod her.
Det er en nøglehul. Lidt blod. Håndaftryk. Et rigtig dejligt toilet. Et ræb. Mere batteri. Der er nogen, der har stoppet lokummet. Holy no, man. Okay, hvad så hvis jeg gør det her flere gange? Ja, jeg tænkte nok. Jeg tænkte nok, der ville ske noget, hvis man tænder og slukker lyset. Sådan er det altid med sådan nogle der spil. Hvad er det? Okay, så skal man så bruge rigtig penge. Oh my god. Nope. Det gider jeg ikke. Okay, jamen, så skal jeg gøre en gang. Måske hvis nu saksen og den der hoved, det. Okay. Sker der noget? Hallo? Hallo, er du hjemme? Okay, jeg kommer til at klikke på reklamen. What the fuck? Fucking irriterende. For det mindste fik jeg mønter af det. Shit. Der var ikke noget. Hvem er det her? Nej, okay. Jeg tror, jeg skal crafte noget. Jeg troede lige, jeg skulle klippe noget af hovedet af. Det kunne godt være. Som om der er nogen, der faldt der. Hvad er det der for noget? Jeg kan ikke rigtig se, hvad det er. Noget, jeg skal måske skal bruge til noget. Til det her. Altid den der skygge der. Altid. Stop så. Det var sjovt en gang, nu er det ikke sjovt mere. Okay, jeg skal prøve det her. Nå, okay. Der sker nok ikke noget. Hvad er det der? Ja, det har jeg klikket på. Hvem er jeg bruger? Okay, ja, jeg måtte nødt til at få noget hjælp her, så, okay, det hvad man skulle gøre, var sluk lyset, og tage den her, sådan der, oh shit, så er der et hoved lige der, så er der en eller anden noget her, oh shit, what the heck, kom du bare en flyve lige pludselig. Og så det sidste nok, det var at gøre det her. Nej, okay, hvorfor... Tænd lyset. Og så har jeg den der. Ikke dig igen. Oh my god, fucking skygge. Sådan der. Okay, det var det. Sådan der. Nu kan jeg komme videre. Endelig. Okay, så er jeg så her igen. Noget jeg faktisk lægget mærke til. Der var også noget her, sådan en puzzle. Jeg ved ikke om jeg kan løse den endnu.
Det skal også lige siges, eller jeg fandt faktisk lige ud af, at der er en dårlig slutning, og så er der en god slutning i det her. Men det kan være, at jeg kan få den sammen her. På en eller anden måde har jeg gjort, at jeg er ikke god til det her. Hvis jeg prøver at tage den der. Forestil mig, det ligner en mus eller en eller anden. Vi skulle sætte sammen. Ah shit, shut the fuck up. Okay, det her det gør jeg på et andet tidspunkt. Okay, jeg har et kort her. Okay, hvor er jeg henne? Okay, jeg er her tilbage. Ah ja. Så ligger den her. What the fuck? Jeg kræfter mig ikke klemme mine ting, mand. Her er den. Det er min. Fuck you, bitch. Oh shit, hvad nu? Oh shit. Okay, det så lidt sjovt lavet ud, men... oh fuck, oh nej. Ikke dig igen. Oh my goodness. Okay, jeg undskylder, jeg tog den her ting her. Vil du have den tilbage? Den er her. Tag den tilbage. Jeg ved, hvad jeg overhovedet skal med den. Det er faktisk rimelig sjovt spil, det her. Okay, så jeg kan faktisk gå andre steder hen, når jeg... Så hvis jeg siger... Okay, jeg kan vælge, hvad for en vej jeg skal gå. Okay, så er jeg så her. Det er meget cool. Hvad så hvis jeg går derhen? Okay, så er jeg så herhen igen. Det er så vejen tilbage. Okay. Men kan jeg gå den anden side? Nej, det er den samme vej. Jeg hader det her. Fucking creepy, faktisk. Okay, men hvad så hvis jeg sætter den her sammen her? Det kommer til at tage tid, men jeg kan prøve. Åh, vent lidt, lad mig lige se her. Er det det der billede, jeg skal sætte sammen? Okay. For det ligner det lidt. Lad mig lige kigge igen. Bare lige for en sikkerheds skyld. Okay, så den farve og det blå skal være deroppe. Okay. Kan det være, det bliver nemt nok? Tror jeg. Jeg tror, jeg er ved at få den. Fik jeg den? Åh, jeg fik den. Awesome. Okay, endelig. Holy shit. Det var lidt svært. Men det, ja, det tog lidt tid. Okay. Okay, hvad nu? Nu hvor jeg har samlet den her... Så burde jeg nok få nogle tal eller noget. Nice. Oh yeah, sådan der. Okay, så det er meningen, det skal være noget sudoku noget. Jeg ved ikke, hvordan man spiller sudoku. Så lad os lige prøve en gang her i køkkenet. Okay, shit. Okay, den første er god. Oh shit.
Jeg må nødt til at kigge på en guide det her. Okay, lad mig prøve at se. Sådan. Oh, det virkede. Awesome. Oh my god. Så fik jeg den sidste klodse der. Oh my god, ikke den igen. Okay, lad os gå tilbage. Ja, når man ikke rigtig kan forstå, hvad der står, så må man nødt til at bruge noget guide på nettet. Okay, jeg har den der. Så hvordan... Sådan der. Sådan der. Awesome. Oh. Kan du ikke læse det for mig? Okay. Okay. Wow, shit. Hvad fuck var det? Hallo? Er der nogen her? Kan man nok herhen? Nej, det kan ikke være. Ja, det var her. Okay, så skulle der måske... Ja, der er noget i spand der. Det var der ikke sidst, jeg kiggede. Men okay. Okay, der fik jeg ikke et chok. Skal jeg med det? Vi skal... Derhen? Ja, herhen. Okay. Så har vi så den der, og så skal vi... Ja, putte den på her. Oh yeah. Dejligt lyst. Okay. Og nå ja. Så skal vi bruge saksen. Yes. Og så fik jeg den der. Og så skal vi så tilbage. Tilbage til... Ja. Ja. Der. Du kan sikkert ikke se min mus, hvor jeg trykker hen på, men... Det gør vel ikke så meget. Sådan der. Og så er der endnu en poxel. Yay. Nå. Okay, lad os prøve at se, om vi kan få den her til... Jeg tror alle knapperne, de skal være nede. Ah, come on. Virk. Goddammit. Shit. Det kommer til at tage lidt tid, tror jeg. Det her poxel er fucking svært, holy shit. Jeg fik den. Nice. Jeg tror aldrig, vi kunne klare den. Oh shit. Okay, jeg fik ingen andet, som jeg ikke ved, hvad står, men det er lige meget. Det går vel okay, det her. Okay. Oh my god, not again. Oh my goodness! Fuck, jeg fik chok. Holy fucking shit. Fuck you. Let's get the hell out of here, man. Fuck, man. Det fjeste, man. Fucking nightmare. Okay, hvad skal jeg så nu? Nu ved jeg faktisk ikke rigtig, hvad jeg så skal. Hvor jeg skal hen? Okay. Lad mig se. Okay, vi skal nok herop. Skal vi nok herind? Der er noget her. Der står en eller nogle sædler der, jeg ved ikke hvad der står. Okay, så skal vi så herop. Shit. Okay.
der er for mørkt her. Ah, fint nok. Holy shit. Så er vi så oppe i loftet. Ser det ud til. Oh god. Jeg håber ikke, det fjæs kommer igen. Der er en tand, som jeg ikke kan tage. Der er en tegning. Håndaftryk. Ingen anden er det. Det ligner... Oh my goodness. Okay. Oh my god. Oh shit. Oh shit. Okay, jeg kan ikke lide det her. Oh god, god, god. Der kommer en eller anden jumpscare, helt sikkert. Jeg kan lige være. Nice. Okay. Hallo? Er der nogen? Der er ikke noget, jeg kan. Oh my god, jeg tror, det her er slutningen. Hun ligger sikkert i den der pose. Ah, okay, jeg ved ikke. Oh god, nu kan jeg ikke se en skid igen. Her, værsgo, der er din dukke. Ingen anden pige, jeg ikke kender. Oh my god. What? Hallo? What? Er død? Oh god. Oh my goodness. Fuck off. Okay. Er det slutningen? Oh god. Okay, jeg ved ikke, hvad der står med. Jeg siger bare... Jeg trykker bare på en. Okay, nej. Det skal jeg så ikke. Det der. Jeg ved ikke, om jeg har klaret det 41%. Jeg ved, om der er en god slutning, og så er der en dårlig slutning. Jeg ved bare ikke, om jeg har taget den dårlige. Nå. Det må jeg lige prøve at finde ud af selv, eller noget. Eller det kan være, I ved det. Jeg må lige prøve igen at klikke på den der. Okay, der sker ikke noget. Men ja, jeg tror ikke rigtigt, der er så meget mere her. Hvis du godt kunne lide den her video her, så subscribe, like eller kommenter, hvis du har lyst. Jeg vil blive rigtig glad, hvis du kommenterer eller liker. Eller et subscribe vil også være mega fedt. Sådan er mega awesome. Så jeg tror ikke rigtigt, der er så meget mere at sige, så... glædelig Halloween. Du må have en uhyggelig dag. Oh yeah.